Frekvensfunktionen lille phi for den normalfordeling, som har middelværdien my lig 0 og spredningen sigma lig med 1, er givet ved den forskrift, som står der. Og en normalfordeling med en middelværdi my lig 0 og en spredning sigma lig 1, det er det, vi kalder for standardnormalfordelingen. Hvis vi tegner grafen for phi, og så er sandsynligheden for, at en normalt fordelt stokastisk variabel x antager en værdi, som er højst lille x, det er arealet under grafen i intervallet fra minus uendelig og op til x, som vi kan se, der er farvelagt her. Så det vil sige, sandsynligheden for, at den stokastiske variabel store x antager en værdi, som er højst lille x, den er altså lig med store phi af x, som vi kalder det, givet ved integralet fra minus uendelig og op til x af vores frekvensfunktion lille phi. Grafen for fordelingsfunktionen store phi, som vi har her, den er vist her. Og det er det, som svarer til en sumkurve af de kumulerede frekvenser. Fordelingsfunktionen store phi, som vi ser grafen for her, den er injektiv, og derfor har den en inversfunktion store phi i minus første. Og det skyldes, at frekvensfunktionen lille phi, som vi har her, er kontinuert og altid større end 0. Den generelle normalfordeling med middelværdi my og spredning sigma, den er givet ved den forskrift, der står der. Og det betyder altså, at hvis vi har en normalfordelt stokastisk variabel store x, som er normalfordelt med en middelværdi på 100 og en spredning på 15, så er forskriften for frekvensfunktionen givet ved det, som står der, hvor vi altså sætter my lig 100 ind på mys plads der, og spredningen sigma på 15 ind på sigmas pladser, som vi har der og der. Grafen for lille f, den har vi så tegnet her, og vi lægger mærke til, at den er symmetrisk omkring x lig med 100, altså den lodrette linje, som går ned igennem y-aksen i værdien 100, som netop er middelværdien for denne normalfordeling. Og igen, sandsynligheden for, at den stokastiske variabel store x antager en værdi, som er højst x, den er igen lig med arealet under grafen i intervallet fra minus uendelig og op til x, som vi har vist tegnet farvelagt her. Og det vil sige, der gælder igen, at sandsynligheden for, som sagt, at x er højst lille x, det er givet ved den fordelingsfunktion store f, som står der, altså integralet fra minus uendelig og op til x af den tilhørende frekvensfunktions forskrift, som er her. Og hvis man tegner grafen for store f af x, så får vi det, som er fordelingsfunktionen, det der svarer til sumkurven, det vil sige de kumulerede frekvenser, som netop er arealet under grafen for frekvensfunktionen. Fordelingsfunktionen store f, den er også injektiv og har derfor en inversfunktion store f i minus første, og det skyldes igen, at frekvensfunktionen lille f, som vi har her, er kontinuert og altid større end 0. Lad os prøve at kigge på en sammenhæng mellem mellem standardnormalfordelingen og den generelle normalfordeling. Der gælder følgende sætning, at store f af x er lig med store phi af x minus my divideret med sigma. Det betyder altså med andre ord, at hvis man skal beregne sandsynligheden for, at en variabel, normalfordelt stokastisk variabel, antager en værdi på højst x, så kan man altså gøre det ved at bruge standardnormalfordelingens fordelingsfunktion. For at bevise det her, så sætter vi g af t til at være lig med indmaden her, t minus my divideret med sigma. Det er en, om jeg så må sige, forklædt lineær funktion, som har hældningskoefficienten 1 divideret med sigma, og derfor ved vi, at når vi differentierer g, så får vi, at det bliver til g mærke af t lige med 1 divideret med sigma. Så har vi nu følgende.
Vi opskriver fordelingsfunktionen store F for den generelle normalfordeling med middelværdi my og spredning sigma. Og det er den, som vi har her. Den, der står der. Vi kan se, at det, der står derinde, det er jo lige præcis t minus my divideret med sigma. Og sigma, der står der, 1 divideret med sigma her nede i nævneren der, det kan vi flytte over for enden af integranten inde under integraltegnet. Og det vi så ser, det er, at integranten, der står der, kan omskrives til det der, fordi det, der står derinde, det er jo lige præcis g af t, og 1 divideret med sigma, det er jo lige præcis g mærke af t. Så bruger vi nu følgende regel fra integralregningen, som siger det der. Og med den regel, hvis vi sætter w af t til at være lig med den funktion, som er der, altså hvor g af t erstattes med t bare, så får vi, at alt det, der står der, ved hjælp af den regel, der er her, der kan vi så omskrive det, der står der, til alt det, der står der. Og hvis vi udregner de nye grænser, g er minus uendelig og g er x, altså g er minus uendelig, hvad er det? Vi sætter minus uendelig ind på t's plads her, og så får vi minus uendelig minus my. Det er stadigvæk minus uendelig, og divideret med en positiv spredning sigma, det giver stadigvæk minus uendelig. Så g er minus uendelig, som er den nedre grænse, det er altså det samme som minus uendelig, der står der. Og g af x deroppe, det er jo bare x minus my sigma dele. Så det vi opdager, det er altså, at store f af x, der står der, faktisk er det samme som store phi af x minus my sigma dele, fordi det, der står der, det er lige præcis store phi af x minus my sigma dele. Og så har vi vist det, vi skulle. Og det afslutter denne her video.